En moderne fortolkning af Narcissus-myten. Der var engang en dreng ved navn Sebastian Bieber. Han var fra barnsben meget populær og altid velset af alle. Han havde hele pakken. Kroppen, ansigtet, håret og charmen. Hans skønhed overstrålede alle og gav ham 1000 komplimenter om dagen. Sebastian havde det nyeste, fedeste udstyr. Han havde den nyeste iPhone, og hans tøj var sygt hipster. Desværre resulterede hans popularitet i selvoptagethed, og langsomt faldt vennerne fra. Men Sebastian ændrede ikke opførsel. Alt ved ham var jo perfekt. Til sidst kunne han ikke få nok af sig selv. Han begyndte til dans, hvor han kiggede på sig selv dag ud og dag ind. Spejlet blev hans ven, hans eneste ven, og besættelsen af sig selv tog til dag for dag. Men en dag, en regnfuld dag, blev spejlet knust, og ligeledes blev Sebastian. Det gik nemlig op for ham, hvor ensom han var uden billedet af sig selv. Hans sorg fyldte så meget i ham, at han begyndte at tage stoffer. Han hallucinerede og så sig selv, men billedet forsvandt hver gang. I sin iver efter at se sig selv, tog han en overdosis, og det blev enden på hans selvoptagethed.